Halløjsa. Jeg er The Money in the Bank, eller bare Money. Og jeg har oprettet den her YouTube-kanal, der hedder The Money in the Bank. Og det er den første video her, og jeg fortæller lidt om nogle forskellige ting. For eksempel, at min første serie, nu skal jeg, det er Payday, mener jeg nok. Ellers kommer jeg til at måske filme lidt andet. Og der kommer til at være Money News. Det er en serie, hvor jeg fortæller om nogle ting, hvis jeg ikke filmer et stykke tid eller et eller andet. Så når jeg har fundet nogle nye ting, og har nogle gamle ting, jeg skal ikke bruge længere, så kommer der til at være Hvem vil være millionær? Hvor man kan vinde tingene. Man ringer til mig over Skype, og så kan man vinde dem. Simpelthen. Jeg skal nok finde ud af, hvordan man gør det. Så har jeg filmer nok mest på PlayStation. Det må jeg undskylde, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men det er fordi, at jeg har ikke mikrofon til computeren. Og har ikke nogen headsets med mikrofon. Så jeg kan ikke gøre det der. Medmindre jeg bruger min iPad. Men så kommer jeg nok til at se mine hænder og sådan noget. Det er måske lidt ærgerligt. Men så kommer der nogle forskellige ting, ikke? Der er Moneys fredag. Det er ligesom random fredag, hvor man spiller nogle forskellige spil. Ja. Og så kommer der måske til at være noget om weekenden. Jeg ved bare ikke lige hvad det hedder endnu. Ja. Og det er jo i morgen, det er fredag. Altså her, når jeg filmer her, så er det torsdag. Jeg kan ikke huske det. Men så er det så i morgen. Der kommer Moneys fredag. Så skal vi så, ja. Men jeg håber, I liker og subscriber. Det hjælper næsten min kanal. Nu er den jo ikke så stor. Det er den første video, jeg laver det her. Mere brug. Og så håber jeg også, I liker og subscriber til Cyber Games. For ham kender jeg rigtig godt. Og så jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Noget med eller andet med bio. Jeg kan ikke helt huske det. Men som jeg sagt, like og subscribe. Så slutter Money af her. Farvel.